gerne bevise, at den her sætning er lige med den der sætning. Og det gør vi ved først at skrive sætningen op. Så vi skriver ln af a gange b er lige med. Og her skal vi så bruge en regneregel, som Anna vil fortælle os om. Ja, vi har en regneregel, der siger, at f af x er lige med ln x. Og den har en vers, der er defineret til at være f i minus første x er det lige med e i x. Det her det medfører så, at ln e i x'ene, det er lige med x, samt at e i ln x er lige med x. Ja, så vi ved altså, at e og ln er hinandens inverse, og derfor kan vi skrive det her op. Vi skriver ln af e i ln a'ene gange e i ln b'ene. Så her kan vi altså sige, at e og ln er hinandens inverse, og derfor vil det her svare til vores a, som vi har herover. Og det her, det vil svare til vores b, som vi har herover i sætningen. Og for at kunne forkorte den her sætning ned, der skal vi bruge en potensregel. Ja, og den potensregel, den hedder, at a i n'te gange a i n'te er lige med a i n plus m. Yes, så her kan vi altså forkorte den her sætning ned til e over ln a plus ln b. Og da vi jo ved, at ln og e er hinandens inverse, så går uden af de her to hinanden. Og sætningen bliver altså til ln a, ln a plus ln b, som vi jo har heroppe til at starte med. Så nu har vi altså bevist, at den her sætning er lige med den der sætning.